Og for fanden kører vi så langsomt? Jeg skal ikke komme forbi dem deroppe foran. Kan du ikke dytte eller sådan noget? Dyt for helvede. Ja. Mere, og så blink med det lange lys. Kør ind til siden! For helvede, hvad lortespand! Jeg står pulet lortepil, så flyt den dog! Så piske, dyt og blink og vask vinduer og køre! Hvad vil du, gamle svin? Kraftedeme utroligt! Undervej, vi skulle have taget jeres kørekort! Ej, det var sådan to gamle mennesker, der sad i den der bil, mand. Sådan to helt fuldstændig forsunkne skeletter med hud og hat på. Ej, mand. Ja, så kør nu til, ikke også? Så kan få. Ja, men kør nu til. Han står og venter til med en bil til flere millioner og alt muligt. Og det er så her, vi har den ægte vare. Det, som vi kalder en rallebil med fører. Kim Jacobsen, Danmarks Radio. Hans Brink. Og det er jo så dit redskab, vi har stående her. Det er det her. Og kan du fortælle os lidt om, hvad vi har med at gøre? Det ligner umiddelbart noget stærkt. Det er en Peugeot 306. Den hedder en Maxi. Det er fordi, den er blevet lidt buttet i forhold til de normale. Okay. Og der er 280 hestekræfter i den. Hvor hurtigt kan sådan en køre på en god dag? Ned ad bakken, vind i ryggen? Altså, vi regner med på en skovvej som den her, der topper den nok ved 150-160. Men der er jo også en code rider. Og det er jo altså, hvad kan man sige, hjernen i maskineriet. Det er den menneskelige computer, der gør det muligt at forsere så hurtigt og så kraftigt som overhovedet muligt for føreren, der sidder ved siden af. Og det er så nu, vi skal ned til den nitty-gritty. De 3 K'er: koncentration, koordination, kondi, og det sidste store K: kræfter. Jeg skal nu ud og guide Hans Brink igennem det, som jeg vil betragte som en ægte rallytur. Kim Jacobsen, Danmarks Radio. Så er der action over hele feltet. Tidskørsler og alt muligt. Det kan jeg jo så blive nødt til. Men hvor fanden skal jeg skubbe den hen? Lige lugt i helvede måske. Så skubber jeg den. Gamle lortespand. Og fucking kattebakke. Med rulleskøjt under. Ej. Så start dog. Billig lort. Okay. Ja. Gamle røvhuller. Jamen det står jo her, der står, og så skulle jeg bare dreje ind til her og højre. Men der er jo ingen vej, mand. Jamen så, det stod jo her, altså det er top professionelt. Det stod her, jeg kan så må du da have kikse. Ja, nej, det tror jeg ikke, det er måske nogen, jeg kan ikke. Måske nogen, der skal, jeg tror bare, vi skal bakke tilbage så. Hvad fanden sker der med den lortebil igen? Hvad fanden sker der? Der er ingen vej, Kim. Nej, nu må du kraftedeme styre dig. Jamen altså, der står her på papiret, at vi skulle dreje her. Jamen nu er det anden gang. Jamen altså... Du lærer aldrig det der. Du kan lige så godt pisse ud af vognen. Jeg giver simpelthen ikke spilde min tid med sådan en storm. Jeg tænker bare på, at... Det går aldrig med dig. Du kan godt lukke døren.
fedt ud. Jamen, der stod på papiret, at vi skulle dreje til højre, ikke? Ja. Vil han bare køre hjem, eller hvad? Jeg ved ikke, hvad det var, altså. Men I er færdige nu? Ja, det tror jeg. Bare det gamle svin, vi ikke kommer ned. Stop! Stop, stop, stop! Stop, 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 stop! Stop! Ud af bilen! Her! Så ud af bilen! Kom. Ja. Hvad laver I stadig her? Hvad vi laver? Ja, så nu skal du bare... Så, nu tager... For helvede.